og vi har Kasper Brostedfeldt Petersen fra e-sport service som underviser. Vi har en del forskellige ting på programmet, så lad os springe ud i det lige ud. Vi kommer til at snakke lidt om nogle generelle nyheder. Om noget her. Og så kommer vi til at kigge på firma-CS, og kommer til at kigge på agenturet og nogle af de andre ting, som de her folk sidder med. Hvis der er spørgsmål, nogle tanker, nogle kommentarer, så er I velkommen til at skrive på Twitch eller på Facebook, hvor vi også streamer det her. Det er bare at skrive, så fanger vi det. Men lad os lige prøve at starte og kigge lidt med, hvad der er sket herinde for med dansk e-sport herinde for den sidste stykke tid. En af de store nyheder her for ikke så lang tid siden, det var jo August Rosenmeier Agge, som har forladt PSG, hvor han jo blev hyret ind til. Er der nogen af jer, der følger med i FIFA? Nej, det kan ses. Jeg følger en lille smule med, fordi at en af mine gode venner har været agent faktisk på Agge, og blev slusset lidt ud nu her, men har været omkring det. Og det er jo en af de ting, kan man sige, som fodboldklubber især kigger lidt på, når de giver e-sport, ikke? Så der er en kommerciel synergi i det, ikke? Så kigger lidt og spiller selv, men ikke ud over Agge. Altså, ud over det, så ved jeg ikke, hvad der rører sig. Nej, okay. Men Agge er jo generelt en af de store danske navne, og har været det lidt et stykke tid siden. Man kan sige, at dengang, efter han kom ind til PSG, der har han haft det lidt svært. Hvor han har ikke rigtig slået igennem, han har ikke spillet, han har ikke vundet ret meget, og jeg ved ikke om det er derfor, at de nu går fra hinanden, de to. Men spørgsmålet så, nu er han på vej ud af PSG, og PSG er jo et af de største fodboldhold, der er overhovedet, så det var jo lidt af en PR-gimmick, der blev lavet dengang, men hvor er det så, han ryger hen til? Det er jo lidt interessant at følge nu, og jeg har en eller anden fornemmelse for, at givetvis er der nogle dialoger med FCK. Men det kan meget vel også godt være, at det vil være en anden international stor fodboldklub, fordi det er jo meget moderne for fodboldklubberne at tage FIFA til sig, som når de arbejder med e-sport. Vi har også set det herhjemme. Med nogle af de store Superliga-klubber, der har været her, Brøndby for eksempel, FC Nordsjælland, som jo også har kastet sig ud i e-sporten, men med FIFA. Og det kan godt være, at FIFA måske ikke er så stor på e-sport, når man sammenligner med Counter-Strike eller nogle andre spil, men det er meget nemt for fodboldklubberne at forstå FIFA. Hvorfor de bare, så kan man sige, springer ud i det på den måde. Ikke? Men det er i hvert fald Agge, som er den, der har skabt overskrifter nu her i FIFA. På Counter-Strike-siden, så kan vi sige, at der var jo DreamHack her, DreamHack Masters her for ikke så lang tid siden, og det var jo lidt interessant, fordi vi endte jo med Dansk Hold North i finalen imod G2, hvis jeg ikke kan huske helt galt, hvor der var $100,000 på høj kant. Og den vandt G2 med 16-12 på Inferno og 16-9 på Cobblestone. Og da det skete, så er det jo lidt interessant at se, men jeg kan se rundt omkring i de forskellige communities, så begyndte der jo at blive snakket om, hvorvidt North er ved at blive bedre hold end Astralis. De har i hvert fald overhældet den på rankinglisterne. Er det noget, I har fulgt med? Sidder I og kigger på DreamHack Masters? Ja, selvfølgelig. Jeg ser da kampen og sådan noget der, følger med i det. Så, men jeg synes, det er pissegodt for sådan et hold der. De har, altså, nu kender jeg Messel i hvert fald. Han har sgu kæmpe lang tid for at blive et af de bedste hold i Danmark. Så ja, jeg synes, det er mega fedt for dem, at de får lidt succes nu. Så du finalen til med Masters? Til DreamHack? Ja. Nej, jeg så ikke finalen. Nej, okay. Men var det ikke mod Immortals? Nej, det var jo G2, der vandt, så finalen stod mellem North og G2. I DreamHack? Okay. Ja, okay. DreamHack Masters, ikke? Okay. Så. Nej, det var jo G2, der vandt, så finalen stod mellem Jeg tænker bare på den der Montreal, så ja, lige meget. Ja,
blander de to. Der er også mange, det er helt vildt mange turneringer, der er lige nu. Altså, det er, der kommer flere og flere, og det er jo sådan, at nogle af de her turneringer efterhånden er begyndt at ramme ind i hinanden. Og topholdene kan jo ikke være med alle steder. Så jeg tænker, at når de skal til at bestemme sig for, hvilken turnering de vil tage ud til, så handler det vel om, hvilken af turneringerne der er i stand til at stille med største penge på min pulje. Det kan forestille mig. Så det alene vil jo også være med til at presse præmierne længere og længere op. Det er ikke nødvendigvis, at det er en god udvikling, men det er i hvert fald det, vi ser derude lige nu. Anyways, et par andre nyheder her. Wow. Ligaen er jo lige gået i gang her, og det er jo sæson 3. Det er den sidste sæson i år. Og så må vi se, hvad der sker her til 2018 med Wow, om de fortsætter. Jo, skoleturneringen er også lige gået i gang. Og der har vi jo så i år for første gang nogensinde taget LOL med. Så den er vi lidt spændt på at se, hvor fanden den ender hen. Vi skal gå lidt ned, Sui, og lyden fra din PC. Jeg går lidt indover. Jeg skal gå lidt ned, der er ikke så meget lyd på lige her. Okay. Det var det, der lige signerede lidt her. Udover det, på sponsorsiden, så er det faktisk, har det været en interessant lille periode her. Fraxters og Samsung er gået sammen, og det er jo lidt interessant, fordi det er jo ikke, det er jo ikke et tier 1 hold, men de ligger jo i en top 10 eller dernede under. Den er jeg meget, meget spændt på at se, hvad det er, det fører til, hvad det samarbejde egentlig vil betyde. Jeg går ud fra, at de har fået en pose penge, og man så også skal spille med Samsung skærme. Men derudover vil der formentlig også være nogle aktiviteter i fællesskab. Så den er lidt interessant at følge. De store sponsorater, der har North, har jo faktisk været i gang her. North har, og SteelSeries har tegnet samarbejdsaftale, som jo formentlig er oppe i den tunge ende. Og givetvis handler det om penge til North og samarbejde omkring udvikling af hardware til SteelSeries. Astralis og Bestseller er gået sammen, og det er jo nok en samarbejdsaftale i millionkassen. Præcis hvad den fører til, det ved vi ikke nu, men det er jo givetvis ikke bare et spørgsmål om eksponering, men jeg tror også lige så meget, det er et spørgsmål om, at de skal gå sammen og kunne sælge noget beklædning, sådan en slags Astralis merchandise eller sådan noget. Men det er sådan lige de store titler ind på sponsorverdenen lige nu og her. Lad os prøve at springe ud i det. Markus? Ja? Du har jo været med til at fonde Firma CS. Præcis. Kan du ikke lige give et par ord på, altså hvad fik jeg egentlig, hvor kom ideen fra? Hvad fanden fik jeg til at springe ud? Hvor ideen kom til det, til Firma CS? Jamen, altså jeg arbejder ved Bedre Netter som markedsføringschef. Og der er vi et meget ungt hold, mener snitalder på 24 eller sådan noget. Så der var en del, der henter også spillede Counter-Strike, og da jeg så startede, så blev det sådan en fast ting. Hver dag kl. 13.37 tog vi et spil, men vi endte hele tiden med at komme mod de der standard russere, eller nogen, der bare er virkelig toxic, nogen, der irriterende at spille mod. Så lidt af den der konkurrencefølelse røg af det. Og så tænkte vi bare på, hvorfor ikke spille mod andre firmaer, fordi vi har en del bekendte hos andre firmaer, som også spiller Counter-Strike. Og så kørte vi egentlig bare, så stod vi bare pingpong i ideen lidt, kørte vi videre med den. Og så den ikke gik helt tabt på gulvet, så skyndte jeg mig bare at lave en hjemmeside. Skyndte mig at lave en Facebook-side. Og så skød jeg egentlig det første ud, og promoverede det meget lidt. Og så begyndte snibolden egentlig at rulle. Og der var kæmpe stor opbakning fra start, så det var super fedt. Var det et PR-gimmick for,
for bedre nytter? Var det det, der var tanken for samme gang? Altså det kan man, ja, det kan man godt sige, men målgruppen er ikke den samme jo. Altså det vil give god mening at prøve på at skubbe nogle senge ud til hele den målgruppe der. Fordi at de er ansatte ved firmaer, og sandsynligvis har en okay løn, så de har råd til en seng. Men det var ikke det, der var første idé, fordi at der er, altså, der vores rigtige målgruppe er så den er meget lettere at få fat i. Så vi vil ikke bruge kræfter på at skyde sengene ud. Det er også derfor, vi ikke har været, altså vi har ikke klistret det hele ind i bedre netter. Fordi vi gerne vil adskille det og skabe firma CS som sin egen egen identitet. Men helt fra start, der var det, altså hvis vi kunne få noget omtale til bedre netter, samtidig med at jeg fik så meget, altså jeg fik vanvittigt meget frihed til at gøre, hvad jeg havde lyst til. Godt. Men nu var det, I kørte jo første sæson sidste gang, og man må sige, at I ramte et eller andet, der åbenbart var brug for, fordi tilmeldingerne eksploderede bare. Ja. Men I havde jo ikke rigtig noget erfaring med at lave e-sport og turneringer og alle de her ting, så der må der have været et hav af udfordringer undervejs. Ja, der var vanvittigt mange udfordringer. Altså, jeg sad også nede på kontoret fra 9 morgen til 22-23 aften, mens vi havde kampene i gang, for at være admin inde på de server, hvor det var i gang. Og ja, sådan, altså, jeg havde en idé om, hvordan man lavede hjemmesiden, fik tilmeldinger, men og så kom muren, så altså så anede jeg ikke. Jeg har tidligere spillet med i sådan små, meget små turneringer, men det er jo bare et PowerPoint show, hvor vi så har lavet noget brackets, og så kører man egentlig derfra. Så sådan en organiseret turnering havde jeg ingen forstand på. Men vi tog det sådan lidt hen ad vejen, og vi fik også klodset os lidt i mål, men og vi fik live event på benene, hvor der var lidt problemer, men umiddelbart så synes jeg, at vi kom meget fint igennem det. Og så har jeg lært en masse. Det må man sige. Jeg synes også, at være et førstegangs turnering online og live event kombineret, og springe ud af det med de udfordringer, der nu engang er med sådan noget, så synes jeg også, det var ganske godt gået. Ja. Nu var jeg ikke ude til live eventen, men jeg kunne høre på folk, at der var selvfølgelig nogle udfordringer. Men et stort træk, så fik I tingene til at fungere. Og det er jo det handler om, at få afsluttet turneringerne, få afleveret præmierne, og så videre, ikke? Ja. Så det er ros til det. Vi fik en del hjælp, både fra Dennis og Kasper, så det var meget fedt. Ja, men det har jo, altså det har jo været, man kan sige, mange af de folk, som jo deltog, og for mig var det jo lidt interessant, fordi ligesom Dennis her, og mange af de andre, som spillede hos jer, det er jo nogen, som vi har kendt til igennem rigtig, rigtig mange år. Det er jo nogle af de gamle rødder, som i dag er blevet voksne, og som har et arbejde et eller andet sted, der lige pludselig fik mulighed for at spille CS igen, bare på et firmaplan, ikke? Og så giver det lige pludselig mening. Så det var virkelig, virkelig spændende at se nogle af de gamle gutter tilbage i action, så at sige. Ja, nemlig, det var super fedt. Der var også mange af navnene, som jeg selv kunne genkende, selvom jeg var ikke helt dybt inde i 1,6-miljøet, men der var en del navne, jeg kunne genkende. Ja, men der er mange, og det er jo det, der er lidt interessant for os. Altså, når man har været i branchen i så mange år, og lige pludselig at se nogle gamle navne vende tilbage med et old boys hold, eller et firmahold, eller et eller andet, det er jo interessant, at man lige pludselig har en vej tilbage til CS under en eller anden form, ikke? Hvordan, Markus, følte du, da I var færdig? Hvordan havde du det med det? Altså, Hvordan synes du, at resultatet af den samlede effekt, altså af den samlede turnering var? Jamen, jeg synes, det var meget fornuftigt. Altså, umiddelbart efter, der stod jeg for oprydning, så der havde jeg meget ambivalent følelse om det hele. Men efterfølgende, så havde du en følelse af, at du havde lavet et eller andet, som altså, nærmest kunne stå på egen ben nu. Det var allerede et okay etableret brandfirma CS, og altså da vi satte anden omgang i gang med tilmeldinger, der kom det meget organisk. Vi havde ikke rigtig behov for at skubbe noget ud med annoncering og sådan noget. Så vi ser det som noget, der kan køre af sig selv.
fremadrettet, og det er jo, altså, det er jo, det er jo målet at lave et eller andet, som, som står fast i CS e-sports miljøet i Danmark. Det kunne være super fedt. Hvad siger firmaet egentlig til det her? Altså bedre netter? Har I nogen, som tænker, det er fedt, det skal vi bruge rigtig meget på, eller tænker de, det var sgu da fedt nok, men vi har en arbejde? Altså, de tænker, at det var fedt, fordi at på daværende tidspunkt, der var spillet de sindssygt meget Counter-Strike. Nu er der så kommet Player Unknown, så nu synes de mere, at en firma Player Unknown turnering kunne være federe, men men altså, de synes, det er helt cool, at vi kører videre med det. Og mine arbejdstimer, der bliver lagt i det, det er jo ren interesse, som foregår ikke i kontortiden, men lidt efterfølgende og weekender og sådan noget, for at få det hele kørt videre. Så det er ikke firmaet, der rent faktisk investerer timer og tid, det er det dig personligt? Ja, det kan man godt sige, det er efterhånden, men altså, hvis, når der er noget, der skubber på. Altså det seneste, efter vi blev færdige med turneringen, der er det klart, der har ikke været noget haste. Så der har jeg, når jeg har lavet et eller andet på firma CS, så har det været ren interesse. Men nu hvor vi kører op og skal i gang igen, så er det klart, så er det jo bedre netter, som finansierer okay. arbejdstimerne. Yes. Dennis, du har spillet med i turneringens sidste sæson. Og jeres hold nåede også slutspillet. Det er rigtigt. Hvordan oplevede du turneringsforløbet for i gang? Jamen, jeg lidt ligesom dig, var jeg faktisk ret imponeret over det stykke arbejde, der blev lagt for dagen. Jeg ved ikke, om det har været en delvist holdens fortjeneste også, men der har, altså, der har været, af en førstegangsturnering har der jo været sindssygt meget styr på tingene. Der var styr på, hvor folk skulle hen på serveren, der var styr på, hvad folk skulle, når de kom ind på serverne. Der var styr på tidspunkter og casters og alle de der ting, som man kan sige, jeg ved godt, e-sportsverdenen er anderledes nu, end den var for 15 år siden eller 10 år siden, men dengang, så hvis man så en ny turnering kom frem, jamen, så kunne man være sikker på, at der var forsinkelser, og der var tvivl om, hvad folk skulle, og der var en masse forskellige ting. Det synes jeg slet ikke, man oplevede her. Det var faktisk, jeg var ret imponeret, og det tror jeg også, jeg fortalte mange, der var derovre. Jeg synes, det var super godt. Live-eventet var der nogle udfordringer ved, og det er der altid, det ved du om nogen, at tingene kører bare ikke altid, som de skal, og det er jo en, jamen det er jo en del, det er jo en del af spillet, det er jo en blanding mellem forberedelser, det er en blanding mellem umulige spillere, som vil have alt muligt mærkeligt til at virke, i stedet for bare at sige, nu spiller vi bare. Så det tror jeg er svært at undgå, det er sådan nogle ting, man lærer med erfaring, man lærer, hvordan man kommer hurtigere igennem de udfordringer. Udfordringerne vil altid være der, men det er jo erfaringen, der gør, at man måske kommer lidt hurtigere over dem. Ikke? Vores hold havde nogle udfordringer til live-eventet, hvor jeg som erfaren spiller sidder og tænker, hold nu op, spil nu bare med det her, det virker. Du kan se, hvad du laver, du kan høre noget lyd, så skal det ikke være værre. Og så var nogle overspillere, der gerne vil have, at det skulle være præcis som da de sad derhjemme. Ikke? Og de ting, der de er efterkommet som arrangør, kan man sige. Ikke? Så facit alt i alt, så synes jeg, det var virkelig, virkelig godt gået, og jeg ser frem til at være med næste år, så vi måske ikke kommer så langt, som vi gjorde den her gang. Man kan jo sige, at en af de ting, der er til forskel i branchen i dag, det er tilbage i gamle dage, Dennis, hvor du var der, og jeg var der, og de andre også var her, der var vi jo meget unge alle sammen, og vi var ildsjæle hele banden, men og vi ville gerne, og det var egentlig det, der har født e-sport inde i Danmark, det var noget, som alle de her unge, som gerne ville et eller andet med e-sport, uden at have midler til det, eller i hele taget forstand eller forståelse for, hvor delen det var, inden vi var på vej hen til. Så og der er jo langt fra at være en ildsjæl til, at man rent faktisk ved, hvordan man skal organisere og strukturere ting. Og når det så ovenikøbet foregår på frivillig basis langt det meste af det, det gør det stadig i dag. Dansk e-sport er jo stadig primært baseret på frivilligheden endnu. Vi er midt i sådan en fase her, hvor vi begynder at se flere og flere kommercielle aktiviteter. Men faktum er stadig, at dansk e-sport er funderet på frivilligheden, og en stor del af fundamentet er stadig frivilligheden den dag i dag. Og det er klart, når vi så ser nogle nye aktører på markedet i dag, hvor det jo lige pludselig er rigtig forretningsfolk med rigtig penge, og som har råd til at gå ind og hyre de her professionelle folk, eventfolk, PR-folk osv. Så begynder vi at se en anden kvalitet
i det her, og ikke bare nok med det, men også bare det, at det efterhånden er begynder at være voksne, der går ind i branchen og begynder at bygge ting. Det gør jo, at tingene bliver en lille smule anderledes, fordi man har den livserfaring med, man har, som vi jo ikke havde dengang. Så på den måde er der en naturlig forklaring til, at det går bedre i de opstartsprojekter, der er rundt omkring. Vi ser stadig nogle udfordringer, både med gamle og eksisterende og nye projekter, men jeg kan sige, at problemerne er blevet langt færre. Så jeg kan huske virkelig mange turneringer, som næsten ikke nåede at komme op, og turneringer, som faktisk den dag i dag stadig skylder præmiepenge og alt muligt andet. Der er stadig udfordringer. Der er også, vi har også selv stadig tekniske udfordringer. Vi ved godt, hvad det er, der gør det, ikke. Men tingene bliver afviklet trods alt, og man når til ende på den ene eller anden måde fra A til B. Og det er jo rigtig fedt at se, at det fungerer sådan, ikke? Kasper, yep. Du nåede også med e-sport service, der nåede du også slutspillet. Ja. Og I vandt. Gør vi. I vandt i finalen imod, jeg kan ikke huske, hvem. Den skulle lige flashe. Er det den vandrepokal, eller lave en ny pokal for hver gang? Det skulle være en vandrepokal, den der. Jeg ved det faktisk ikke, jeg ikke lige tænkte over. Jeg tror måske bare, vi får lavet en ny. Prøv at høre, skal vi ikke blive enige? Skal der være en ny pokal, eller skal der bygge sådan en stor vandrepokal, der går fra firma til firma i det her? Altså, hvis vi laver en, der skal gå fra firma til firma, så skal den fandme også være stor. Jamen, det er altid fedt med en vandrepokal, hvor der bliver graveret nogle vinder ind. Den er altid flot at have stående. Selv hvis man så har vundet 2 år i træk, så bliver det endnu flottere, ikke? Det skal vi have. Markus, hermed en opfordring. Vi skal ikke have de der små, jeg skulle til at sige et grimt ord, men lad os nu få en ordentlig vandrepokal. Sådan en motherfucker stor vandrepokal, som så går fra firma til firma. Og når det bliver virksomheder, så tror jeg godt, at vi nogen kan stå på, at den der vandrepokal ikke bare forsvinder lige pludselig undervejs. Ja, så ved vi det mindste, hvor den er henne. Netop. Så hermed en opfordring til Markus om, at vi skal have en andre præg. Men Kasper, tilbage til dig nu. I kom jo igennem turneringen, nåede slutspillet og vandt. Hvem var det, I mødte i finalen? Det var EB Applications. Ja. Det er rigtigt. Det var EB. Kan du ikke lige prøve at kaste lidt lys over på jeres oplevelse af turneringsforløbet? Jamen, lidt er det samme. Online-delen kører super fint. Der var ingen problemer i forhold til alle de turneringer og sådan noget, jeg har været med i. Så det kørte helt fint. Og så synes jeg især live-event-delen, altså selve setup'et og bare sådan atmosfæren, det var virkelig perfekt lavet. Altså, og sådan noget der med, at der var lige bare bar til folk og whatever. Jeg synes, setup'et, det var rigtig fedt. Cool. Nu var jeg jo ikke med til finalen. Var der rent faktisk alkohol? Ja, det var der. Det var I meget hurtigt enige om, altså. Var der nogle skandaler? Overhovedet ikke. Var der alkohol? Er der altid en eller anden, der falder i med begge ben? Nej, det var meget stille og roligt. Det var meget stille og roligt. Så, men okay. Ja. Der var ikke det store afterparty. Det må vi prøve at køre med det her. Vi havde 2 timer hjemme, så vi var smuttet. Jeg har lige en enkelt ting. Jeg ved, det har været drøftet undervejs nogle gange. I forhold til e-sports service, der er jo folk, der har været utilfredse med, at e-sports virksomheder rent faktisk får lov til at deltage i den her turnering. Og det er jo sådan en det er jo lidt svært ting at tage fat i, fordi på den ene side, så er der måske lidt i det argument, de nævner, og så ikke alligevel. Jeg kan sagtens forstå, at almindelige virksomheder måske opponerer imod det, fordi det, at der er et firma, der deltager, som rent faktisk arbejder med e-sporten, giver dem jo på den ene eller anden måde en fordel. Men omvendt, så ved jeg fra os af, fra e-sport.dk, altså fordi vi har turneringsfolk, at de jo ikke er professionelle spillere, så de spiller jo ikke ret meget CS i virkeligheden. Så for e-sport.dk er tingene jo lidt anderledes. Og lige så vel som nu er i gamle dage, der var Dennis for eksempel, altså han var et relativt okay navn inden for CS Source, og havde nogle talenter, altså hvis han bare havde spændt hjælpen lidt, og havde trænet lidt mere og taget sig sammen, så var han måske kommet videre. Så det kan man også sætte spørgsmålstegn med. Hvad mener I om det?
Om? Markus. Om, altså om, at vi har tilladt at lade e-sports firma komme med. Ja. Jamen altså, jeg har godt hørt lidt om det, at folk er lidt utilfredse med det. Men altså, som jeg ser det, så top, altså de fire, der var der, fire hold i finalen, der ville du kunne tage størstedelen af hvert hold, og så ville de kunne være undervisere, og så ville de stå i en stilling, som var man til de andre, og så ville folk klage det igen. Skillmæssigt, der, altså der var ikke kæmpe stor gap, og der var også andre tidligere firmaer med, så hvor hele holdet egentlig arbejdede med e-sport også, og selv spiller på høj plan og underviser. Og altså, de røg jo ud. De tabte jo til, hvad kan man sige, almindelige firmaer. Men altså, vi har ikke ønsket at gå ind og lave de der med at sige, at det ene firma må komme med, mens det andet ikke må. Hvis du har et CVR-nummer, og de fem spillere, de modtager løn, eller sidder i en kommission til et eller andet baseret stilling, hvor du får et eller andet ud af det, eller officielt har en ansættelseskontrakt, jamen så er det helt fint for os. Det er altså, alle må være med, og det er de bedste, der vinder. Og, altså sådan må det være. Hvad siger I andre? Har I en holdning til det her? Ja, jeg synes, det er sådan en mærkelig sjov gråzone, ikke? Fordi at hvis ikke man som underviser må være med, man må antage, når underviser har selvfølgelig en eller anden kvalitet, hvis man ikke som underviser må være med, hvorfor skal eSport.dk så få lov til at være med? Og hvorfor skal DOS 2 få lov til at være med? Jeg synes, det er super ærgerligt. Vi kunne måske have vundet, hvis ikke eSport Service var med. Men det var eSport Service, og der er der også nogle andre, der er med, ligesom Markus siger, som er bedre end dem, som er involveret i eSport til dagligt. Så jeg synes, det er umuligt at sige, at de må ikke være med. Det må være op til den enkelte virksomhed at bedømme, om man synes, det er gavnligt for virksomheden, eller ikke gavnligt. Lidt ligesom i firmafodbold, jamen, så er der også nogle gange en første division spiller med eller to, fordi det synes, det er sjovt, og så er der nogle andre, der siger, det gider jeg ikke, fordi det er under, hvad jeg har lyst til at lave. Jeg tænker, at det korte svar vil være, at selvfølgelig må e-sport service og andre undervisere inden for e-sport eller aktører inden for e-sport være med. Ligesom jeg synes, at hvis Singularity var havde en virksomhed ved siden af, hvor de lavede et eller andet, og de havde lyst til at bruge tre af deres spillere i det her, jamen, så det er sådan, det er. Det er for firmaer, og hvis man opfylder det krav, så synes jeg egentlig, man kan. Så synes jeg ikke, man kan græde på det på nogen måde. Så det bliver en mulig opgave for Markus at skulle yeah. håndtere. Ikke? Så. Jeg går ud fra Kasper, du vil nok holde på, at selvfølgelig skal man have lov til at spille. Som, yeah, som min personlige holdning er sådan lidt, altså, vi spiller for hyggers, og jeg spiller med nogen fra firmaer, som jeg ikke måske kender. Jeg kender en måske fra sidste gang, vi spillede. Ja, jeg kendte en. Og de andre, dem kendte jeg ikke, og vi har ikke prægget sammen, og vi kom bare, så mødte vi op, og så hyggede vi os lidt der. Og, ja. Så, altså. Ej, det er fordi, at i e-sport service, der er jo ude på skolerne, så I har jo sådan en arbejdsplads, I altid mødes på. Så der er selvfølgelig et forskel. Men fik I alle sammen skabt det her på den en eller anden måde, når nu I var ude at spille med kollegaer? Uanset om det var hos Dennis eller hos jer, Kasper. Fik I styrket jeres sammenhold? Fik I styrket det sociale samvær med kollegerne? Ja, helt vildt. Altså, det gjorde vi i hvert fald. Og vi var ude at spise sammen efterfølgende, og andre fra firmaet, de kom jo og så os spille, og vi hyggede, og ja. Så det sociale, det blev helt sikkert bedre af den turnering. Hvad med dig, Dennis? Kan du se det her e-sport som noget, som man kan bruge i en virksomhed til at skabe noget socialt samvær og måske endda noget teambuilding på sigt? Ja, helt klart. Altså, jeg har været i nogle store virksomheder tidligere, hvor at vi har brugt e-sport som teambuilding med mig som facilitator, så det var den eneste, der sådan rigtig vidste meget om det. Men det er fordi, i det her tilfælde bruger vi Battlefield, men det er fordi, det er noget simpelt. Næsten alle, det er måske lige overdrevet, der er mange i en virksomhed, der sidder og spiller computer, uden egentlig at dyrke e-sport som sådan. Men det er noget, som folk kan forstå, og det er noget, folk synes er sjovt. Og vi har jo også i Verisure eksempelvis, hvor vi har rigtig mange, der ikke aner, hvad Counter-Strike sådan rigtigt er, de har hørt om det, men ved ikke på konkurrenceplan, hvad det går ud på. Vi har lige pludselig folk, der spurgte, hvordan gik det i weekenden, og hvordan gik det i onsdag. Folk, der sad og så med derhjemme, som aldrig nogensinde havde set en Counter-Strike-kamp, og ikke anede, hvad der foregik,
man kiggede med, fordi firmaet var involveret i det, ikke? Og det var helt klart spændende. Noget jeg så savnede i forhold til det, det er sådan et, det kan jeg lige kaste over til Markus, det var, at man gjorde mere ud af finalen, altså finaledagen, at man mødtes om formiddagen og spillede nogle flere kampe, og måske nogle flere hold med, og man så fik en afterparty sidst, og fik en dag ud af den oplevelse ud af det, ikke? Jeg er slet ikke i tvivl om, at vi ville have taget, selvom vi kom fra København, at ville vi have haft en 5-10 mennesker med fra virksomheden, som gerne ville med, fordi de synes det var sjovt at komme over og kigge og se, hvad det var for noget. Men fordi vi først skulle over så sent, og det blev sådan lidt komprimeret med det programmet, men så var det, ja, det ville bare være for hurtigt overstået for, at de ville få noget af at køre sådan en lang tur, ikke? Så ja, helt klart, det var noget, der samlede, ikke hele virksomheden, men samlede nogle dele af det, ikke? Det var noget, folk kunne følge med i, og ligesom sådan, hvad kan man sige, hæppe på firmaet, ikke? Og det synes jeg, det var fedt. Det var fedt at se det, lidt ligesom i firmafodbold, faktisk. Okay, men er det noget, altså er det noget, man skal gøre noget ved i den her turnering? Skal man prøve at lave flere live events, eller skal man prøve at gøre mere ud af live eventsen, også med henblik på at skabe noget mulighed for noget socialt samvær og måske noget teambuilding for alle de virksomheder, som deltager i det her? Ja, det, altså jeg er 100% enig der. Det har vi også fået. Det er noget af det, vi har hørt mest efter live-eventet. At det var meget sammenpresset. Det var egentlig, fordi vi ikke rigtig lige har tænkt over, hvad fordelene ville være ved at sprede det ud over en længere periode. Fordi som vi så det, så er det jo om at nå finalen hurtigst muligt. Men for seerne, der er jo fordele og ulemper. Men ved at sprede det ud over det hele, altså sprede det ud over en længere periode, live-eventet med finale og kvartfinale og semifinale og finalen, så ville man kunne gøre det til en oplevelse for firmaerne og fokusere lidt mere på det og skyde nogle af medarbejderne med over og hæppe på holdene. Fordi det oplevede vi også, at det var egentlig folk fra Aarhus, der kom flest af til finalen, men vi så jo egentlig også helst, at der ligesom var kommet en masse fra firmaerne. Nu ved jeg godt, det var svært, når tre af firmaerne, det var København baseret. Men det er i hvert fald noget, vi har taget med os fremadrettet, og håber, at vi kan komme til at lave en finale, hvor vi kan trække en masse med og gøre det til en større oplevelse end bare at sidde og se kampe, der starter og slutter og starter og slutter. Der er nogle klart nogle geografiske udfordringer, men jeg tænker jo, at hvis erhvervslivet begynder at tage det her med sig, eller tage det her til sig, så er der jo ikke nogen tvivl om, at man skal måske begynde at tænke lidt i bredere perspektiv end kun det hold, som der nu skal deltage. Ikke? Ja. Hvis vi tænker på andre kollegaer i virksomheden, som måske kunne have en interesse i det her. Så det håber jeg lidt på, at man kan på den front også prøve at udvikle det lidt. Og det lyder som om, at det har I allerede tænkt lidt på. Vi har et spørgsmål til Kasper fra en... de her niks her. Klintern CH1. Jeg har ingen anelse om, hvordan det skal udtales. Og hans spørgsmål handler om sidste sæsons finale. Folk siger sidste år, men det er jo ikke sidste år for fanden, det er jo sidste sæson, ikke? Han kunne godt tænke sig at høre, han skriver, jeg kunne godt tænke mig at spørge Kasper, hvordan det føles at droppe topfraggeren i sin finale. Han skriver, jeg kunne godt tænke mig at spørge Kasper, hvordan det føles at droppe topfraggeren i sin finale. Jeg ved ikke, hvad det er, han snakker om. Siger det der noget? Jeg ved ikke lige, hvem han refererer til. Det med det. Hvad siger du? Jeg ved ikke lige, hvem han refererer til. Om det er mig, der topfraggede, eller altså, om det var mig, der droppede den, jeg ved det ikke. Var der nogle udskiftninger der lige til finalen? Nej, der var ingen udskiftninger. Det var der ikke. Nå. Vi forstår ikke, hvad det er, du spørger, Clinton, så du må prøve at uddybe det lidt. Et andet spørgsmål, Markus, til dig. Turneringer i Player Unknown, som du snakkede om før. Nu kunne vi høre på dig, at der var måske lidt interesse for det.
i firmaturneringen, men er det noget, I kan komme videre med, eller er det bare løs snak indtil videre? Jeg tror, at i forhold til PlayerUnknown, så er det på det stadie, som Firma CS var, da vi stadig legede med det som en sjov idé. I forhold til, hvor meget tid vi har brugt på det, hvor mange senge vi går solgt i stedet for, så kommer vi sgu nok ikke videre med PlayerUnknown turneringen. Men det, altså, om Firma CS skulle udvikle sig til at være, hvad hedder det, firmaturneringer inden for de store spil, altså det kunne være meget sjovt. Jeg er meget på PlayerUnknown for tiden, så jeg synes, det kunne være super fedt. Det er også mega populært i øjeblikket. Hvad er det, der var blevet solgt over 10 millioner licenser til spillet for ikke så lang tid siden? Ja, jeg har haft en million aktive spillere hver dag de sidste eller 10 dage eller sådan noget. Jamen, det er helt sygt. Vi kan bare høre det. Altså, det er næsten ligegyldigt, om det er esport.dk eller esport service eller hvem det er. Man sidder, det er næsten ligegyldigt, hvem sidder, man sidder. Jamen, jeg skal lige ind og spille PlayerUnknown, ikke? Altså, så det er virkelig taget til. Og det, der er interessant i det her tilfælde, det er, hvor hurtigt den vækster for har været. Det har jeg altså ikke set før. Og det bare stadig vokser og vokser og vokser og vokser. Det er helt vildt. Det er bare eksploderet. Det er som om, at lige netop det spil har ramt noget, som vi ikke har set før, og det er måske svært spille og beskrive, men et eller andet sted hen, så synes jeg, at det lugter lidt af, at det er noget, der er midt imellem Counter-Strike og Call of Duty. Har jeg ret, eller hvad tænker I? Ja, det som jeg tænker, at grundet spillet, det har fået så meget succes, det er, et, for jeg ved det ikke, 4-5 år siden, der var der noget, der hed DayZ. Det minder rigtig, rigtig meget om det spil her. Men de manglede en masse ting i spillet, og simpelthen dem, der udviklede spillet, de gjorde ikke nok for spillet. Så folk, de spillede det i et års tid, og så døde det. Så der skete ikke noget. Så kom HZ1 frem med deres spil. Og det er jo sådan, det er lidt anderledes. Det minder lidt mere om, man kan sammenligne 1-6 og Go. Altså i HZ1, der går det, tingene går meget hurtigere i forhold til pop og sådan noget. Så de har ramt virkelig, virkelig godt på lige at samle de spil der. Så at, ja. Ja, der er en historie i PlayerUnknown, som er, altså historien er lidt større end den historie, der er i Counter-Strike. Men den er ikke lige så stor, som den er i Call of Duty. Det er nogle af de ting, der ikke afskrækker mig, men det er nogle af de ting, jeg ser som værende svære i Call of Duty, det er, at det er så et omfangsrigt spil, altså du kan så mange ting, at det nogle gange kan være lidt svært at dyrke det på et e-sportsniveau, ikke? Ja, med hurtige turneringer, der tyder det på, at PlayerUnknown måske har ramt det bedre, ikke? Men ja, vi må se, altså vi så det også med Overwatch, da den kom, det eksploderer bare, og nu synes jeg bare, det er altså, jeg ved ikke, om det er på vej nedad, men det vækster ikke mere, så nu ud fra det, jeg i hvert fald oplever. Jeg ved ikke, om I har samme holdning til det? Jo, altså Overwatch, det spillede jeg også en del, lige da det kom ud. Men altså, det er også bare større, og noget, altså læringskurven er noget stejlere i Overwatch, end hvad hedder det, PlayerUnknown og CS, synes jeg. Jeg synes, CS og PlayerUnknown, de er meget simple. Det er meget simple spil. Når du har en competitive map, der i PlayerUnknown har du en enkelt en, og i CS har du en map pool, som altså er så kendt, fordi at de fleste har været med helt fra starten nærmest. Og de har bygget videre på de der standard key maps, eller hvad er det, de der helt populære maps. Og i PlayerUnknown, der er det jo det samme. Du kører i den der map, og det, altså, du har et udvalg af våben, og du har, du kan, altså, jeg har måske spillet 200 timer af PlayerUnknown, og jeg kan de fleste spots allerede i mappet. Så det er meget simpelt at komme ind i, og så er det bare seervenligt. Det synes jeg, det er forskellen i forhold til Overwatch. Ja. Det er lidt problem med at gøre det seervenligt, fordi det er så, altså, det er så kaotisk. Det går generelt også bare for hurtigt. Altså, jeg sidder bare og tænker, nu har jeg ikke selv sådan rigtig prøvet at spille det, men Når jeg ser sådan noget som det der, så har jeg svært ved at se et hold gå sammen og prøve at dyrke en taktik, dyrke en strategi. Altså alle de ting, der gør, som gør, at CS er blevet en succes.
Ja. Det der lugt for mig mere, at det minder lidt om de der gamle quickdage, skulle jeg til at sige. Altså, den der tyske spil, hvor det bare går lynhurtigt, ikke? Hvor man spiller en mod en. Og det er måske mere egnet til sådan noget hen ad vejen, hvis man kunne bygge det op. Men er det sådan, har jeg ret i, at Overwatch enten er blevet stabiliseret, det vil sige, at den vokser ikke mere, eller at den er på vej ned? Jeg har ikke tallene. Nej. Men altså, den følelse havde jeg også, da jeg gik mere til at spille PlayerUnknown end CS. Men altså, jeg har ikke tallene, det er bare følelse. At når man ikke selv spiller det, eller har mistet lidt interessen for det, at så kan man godt have en fornemmelse af, at det går nedad. Men det er måske, fordi man ikke følger så meget med i miljøet. Det rykker sig lidt. Godt. Vi har lige, et par spørgsmål her. Der er, en, der synes, at Butt er et episk efternavn. Den synes jeg lige skulle have. Og den hører jeg jo mange sjove til. Ja, en lille sjov historie. Når man har sådan et navn som mig, så får man jo rigtig mange sjove post, altså alt muligt sjove navn på posten, og det er alt muligt virksomheder og forlag, hvad vi har. Den aller sjoveste, det var, jeg for mange år siden abonnerede jeg på et computerblad. Det gør man jo ikke mere i dag, der finder man jo alle sine ting online. Men jeg havde et eller andet abonnement på et computermagasin, og de ville med vold og magt have, at jeg skulle hedde Stakit Rut. Det har nok været det mest sjove, og jeg prøvede rent faktisk at ændre det flere omgange. Jeg skrev til dem, jeg ringede til dem, og det var ligegyldigt. De havde bare besluttet sig for, at jeg skulle hedde Stakit Rut, og til sidst så opsagde jeg bare abonnementet alene på grund af det. Vi har en her, Kasper. Hvad er din forventning til næste omgang af Firma CS? I forhold til at vinde, eller? Jamen, vores forventning, det er, at jeg tænker, at vi skal vinde det, selvfølgelig. Jeg spiller altid for at vinde, så kommer også til at stå med et rigtig stærkt hold. Så hvis folk, de brokker sig over, at vi havde et stærkt hold sidst, så... Ja, ja. Du skal ikke afskrække nogen, jo. Nej, uden at sige nogen navn endnu. Så. Ja, men Kasper, han forventer, at han går all the way. Nej. Et andet navn her, det er til Markus i første omgang. Det er lidt tungere spørgsmål, jeg læser op. Hvordan ser I på Firmaidrætsforbundets kommende turnering? Og det er klart, at altså, Firmaidrætten har jo også annonceret en firma-CS-turnering. Ja. Hvordan har du det med det? Altså, vi har været i dialog med Dansk Firmaidrætsforbund i et stykke tid, så vi vidste godt, de havde gang i en masse ting. Og så det er jo klart, alle vil røre e-sport, og det virker da også super oplagt. Men vi ser det ikke rigtigt som altså en konkurrent. Altså, det vil være en naturlig konkurrent, det kommer det selvfølgelig også til at være. Men forskellen ser i, at det er måske mere firmafodboldagtigt, du spiller for æren. De er et offentligt støttet organisation, så de kan ikke lave pengepræmier på samme måde, som vi ville kunne vækste vores turnering. Og det er klart, altså, når du spiller om æren, så kan du stadigvæk tiltrække folk. Men det er bare noget andet, når altså, du kører med et privat selskab, så kan der komme mere fut i sagerne. Og så tror jeg bare, altså jeg ser dem ikke som en voldsom konkurrent. Nej, okay. Der skal være plads til alle, det tror jeg også, at der kommer til at være. Det afskrækker ikke dig, at der lige pludselig er en konkurrent til firma CS? Nej, jeg tænker på det som, at hvis jeg selv skulle deltage som spiller, fordi man går jo hele tiden og tænker, at man godt kan gå hele vejen. Det tror jeg også mange af de der røg ud i første spilrunde. Altså vi tænkte selv, at vi ville gå en del af turneringen, men vi røg jo ud i første runde. så altså fra den synsvinkel, så vil jeg hellere deltage i firma CS, men nu er jeg så også lidt biased. Men altså jeg som en helhed, så ser dem ikke som konkurrent.
Dennis og Kasper, altså kommer I til at spille i begge firmaturneringer, eller hvordan har I det med det? Jamen, hvad var det den anden turnering? Det er firmaidrættens. Okay. Nej. Firmaidrætsforbundet. Det tror jeg ikke, vi har tid til at spille begge ting. Men jeg udelukker ikke, at der måske er nogle andre, der spiller fra vores firma. Men jeg deltager ikke til det i hvert fald. Nej. Det er så bare firma. Du har ikke tid til at tage en turnering nummer to? Nej, der er ikke. Hvad med dig, Dennis? Det bliver det samme for os. Vi har jo personligt har jo fodbold og en eller anden gøjl på siden af, så hvis vi kaster, så bliver det altså. Jeg kan ikke til side se mere end en eller to dage til se os om ugen, og jeg synes egentlig, det produkt, som Markus kom med, var så godt, så jeg har ikke lyst til at kigge mig andre steder. Jeg synes, det var pisse sjovt at være med, og derfor vil jeg også gerne være med igen i år. Og havde fået mere tid, så har jeg nok brugt det på at blive god igen, i stedet for at spille en ekstra firma-turnering. Det er lige tanken. Men det, jeg hører jer sige, det er, at det i stort træk er svært at finde tid til at spille i to turneringer. Og det betyder jo, at der vil være nogle virksomheder, som skal til at tage et valg med, at man spiller det ene sted eller det andet sted. Og på den måde, så vil man jo være ude i en eller anden form for konkurrencesituation. Ikke? Ja. Så kan man godt sige, Markus, der har I været heldige. I har været ude først mugers, I har været ude et stykke tid. I har formået at skabe et navn derude. Og formået at skabe tilhørsforhold, og åbenbart også formået at give de her mennesker en god oplevelse. Og det er jo en relativt god start at have. Den anden ting, der lige skal siges omkring firmaidrætsforbundet, det er, at deres turnering er jo en del af den her store e-sportsliga, der blev annonceret, hvor e-sport Danmark, DFDGI og mange af de andre forbund er involveret, og den har jo ikke fået en specielt god modtagelse i blandt communityet i hvert fald, ikke? Så der har de måske også lidt, de lige skal have rettet op på under en eller anden form, og så mangler vi jo stadig at se alle de her detaljer omkring turneringsstrukturer, kommer der et live event osv. Der er rigtig mange ting, som vi mangler at se. Der er noget der, Kasper, op her. Men vi mangler stadig at se, altså jeg mangler i hvert fald stadig at se alle de her tekniske detaljer, før vi rent faktisk kan afgøre, om firmaidrætten formår at få banket nogle turneringer på plads. En ting, jeg gerne vil høre jer om. Nu i de her dage er det jo ret populært, at alle de her forbund gerne vil lidt af med e-sport. Vi så det med Dansk Atletikforbund. Det, der skete med Atletikforbundet for lang tid siden, det var, at det internationale atletikforbund kiggede ind i e-sport, og så kiggede Dansk Atletikforbund også ind i e-sport. For vores forbund i vores branche, altså e-sport Danmark, som er et e-sportsforbund, der er det naturligt, men jeg synes jo, det er underligt, at firmaidrætten går ind i e-sport. Jeg synes også, det er underligt, at atletikforbundet går ind i e-sport. På sin vis synes jeg, det er fedt nok, fordi det er med til at skabe opmærksomhed omkring det. Men altså, idrætten og e-sport har egentlig ikke noget med hinanden at gøre. Man kan bruge hinanden, men de hører ikke til i samme hule, så at sige. Så jeg synes jo, det har været lidt underligt for mig at se, at de her forbund lige pludselig springer ud og skal begynde at lave noget med e-sport. I bund og grund, så handler det jo om, at de jo formentlig, det er jo ikke noget nyt, mange af de her forbund har haft dalende medlemssalg igennem årene. Og nogle af dem har formentlig kunne se, at de med e-sporten rent faktisk kan få fingrene i en masse nye medlemmer, og nogle medlemmer, som de måske ikke vil have. Så på den måde, så giver det mening, men det hører ikke sammen her. Altså e-sporten hører ikke til i firmaidrætten, e-sport hører ikke til i DIF, e-sport hører ikke til i DGI. Vi vil gerne have deres accept, deres blåstemning og opbakning, men det hører ikke sammen. Eller hvad mener I? Nu hørte jeg kun halvdelen af spørgsmålet, min internet røg lige, men jeg gør det lidt kort her. E-sport og idrætten hører ikke sammen, ligesom e-sport og DIF og DGI og Dansk Atletikforbund, de to ting har ikke noget med hinanden at gøre. Så for os er det fint nok at få denne opbakning og få blåstempling og accept og sådan noget, men de to ting skal jo ikke binde sammen på den eller anden måde. Men hvad siger I til det?
Altså nej, nødvendigvis skal de to ting ikke hænge sammen. Det er helt klart, at vi kan lære noget af hinanden, men problemet er lidt med de kommercielle parter, der nogle gange kommer ind over nu, så kommer de jo ind med sådan en, det virker i hvert fald sådan, de kommer ind med sådan en vi skal bare være med for at være med holdning. Og de kommer også nogle gange ind med deres egne folk, uden at involvere nogle af dem, der kender e-sportscenen og kender den verden, det er. Fordi det er to forskellige ting, og det er to forskellige hvad kan man sige, måder at lave turneringer på. Det er også derfor, at e-sportligaen, for at tage et eksempel, ikke er blevet taget super godt imod, fordi folk vil have detaljer, folk vil have præmier, folk vil have mere end bare æren, folk vil have noget mere end bare sidde og spille i skolegården. Problemet er jo, som for eksempel, når du tager e-sportligaen, der kommer ind, de ser e-sport er blevet spændende, og stort, nyt, og det vil de gerne rykke på nu. Nu skal der ske noget, men vi starter på bunden. Vi starter med at lave en liga, der er struktureret, og så ser vi, hvad det kan blive til. Men de glemmer bare, at der sidder altså nogle e-sportudøvere, der har været her i 10-15 år som ildsjæle, og har været hele den her mølle igennem, og står på toppen af møllen, og vil egentlig gerne have noget brød og noget mel, skulle jeg sige. Men bliver så tilbudt at gå ned for enden af møllen igen, og så kan de kravle op igen med deres støtte. Og sådan hænger verden ikke helt sammen. Ikke i e-sport i hvert fald. Og det gør bare, at man får ikke den støtte som ny organisation, som man måske kunne have fået. Fordi det virker lidt som, at man stiller sig ikke på skuldrene af dig, set for at tage et eksempel, men der er der ikke helt forfra fra bunden. Ikke? Så jeg synes, man kan lære noget af hinanden, helt klart, men det kræver også, at man lytter til begge dele. Ikke? Og det synes jeg ikke, det virker som, det er gjort. Der var det her store møde i DIF for noget tid siden, hvor de ligesom prøvede at åbne op og inviterede community og alle interessante møde. Det var en åben invitation, og der tog jeg over og lyttede det til, og en af de ting, som skar mig lidt i ørene, det var at høre de her mennesker sidde og snakke om, at nu skulle de nok komme ind og organisere og strukturere e-sporten, og nu skulle der ske ting og sager. Og det hele, det lød bare som, at vi skulle gå fra nul til alt muligt. Og midt imellem, ligesom du siger, Dennis, der er arrangør som mig, der er DOS 2, der er Gaming.dk-folkene, der er alle de der mange events, der har været CG-lagene, Party Fyn er måske ikke kæmpestor på e-sport, men de har e-sport. Så der er en masse mennesker, som har lavet alt muligt med e-sport igennem tiden. Og det kan godt være, at det ikke er sådan en national strukturering og organisering, men vi har dog en eller anden forståelse for, hvordan de her ting virker. Bare se vores turneringer. Altså selvom der er 2-3 forskellige turneringsarrangører rundt omkring i landet, så er turneringsstrukturen stille og roligt begyndt at ligne hinanden. Altså vi er kommet meget tæt på hinanden på, hvordan vi laver de her turneringer. I gamle dage var der meget store forskelle, og den forskel er blevet mindre. Så på den ene eller anden måde, så har branchen allerede en eller anden form for strukturering og organisering. Og den synes jeg, at der mangler jeg lidt at høre alle de her organisationer, når nu de gerne vil ind i e-sporten på en ordentlig måde, at de inddrager os alle sammen. Ikke? Men det har vi, som Dennis siger, ikke rigtig hørt noget til. Det synes jeg er lidt ærgerligt. Men vi må se, hvor vi ender hen med det. Nu er de jo lige gået i gang, og vi begynder vel at se de første par turneringer herinde alt for længe i e-sportsligaen, og firmaidrætten er ikke den eneste. De vil jo også gerne lave en foreningsturnering. Og så vidt jeg husker, er der vel en 10-11 foreninger, der er organiseret under forbundet. Så jeg kunne, at de starter der. Og så må vi se, hvor vi lander hen. Men allerede nu er der lidt kamp om det her, fordi der er et par andre grupperinger, som er også startet med at begynde at lave turneringer for foreningerne. Og der er alle mulige årsager til det, men det virker til, at der i hvert fald bliver en kamp omkring turneringer for organiseret hold på en eller anden måde, så det ikke kun er de store community-turneringer, vi er nærmere. Men det er meget, meget interessant tid, vi er inde i for dansk e-sport, fordi turneringerne lige pludselig går bare for at være de her åbne community-turneringer til idrætten. Vi har formået at bygge en skoleturnering, så kommer der en foreningsturnering og alt muligt andet, så det bliver meget, meget spændende, hvad der sker her inden for det næste års tid. Har vi noget sidst her i forhold til firma-CS'en, ellers så vil jeg gerne lige prøve at rykke lidt videre på nogle andre emner, vi har. Markus, du har ordet. Hvad vil du sige? Hvad jeg vil sige? Jamen, der er ikke så meget mere i det. Altså, vi har åbnet op på tilmelding igen, så hvis man ikke har tilmeldt sig endnu, så skal man da hoppe ind og gøre det. Det bliver federe den her gang. Hvor mange hold har du tilmeldt lige nu? Vi har 95, mener jeg. Og der er plads til 128. Ja, yeah. Altså nu når vi leger med hele strukturen. Grunden til, at vi satte 128 sidst, det var jo egentlig, fordi at jeg fattede ikke det første af at drive en turnering.
single elimination, vind eller forsvind, det virkede som det mest simple for mig. Så det var hensyn til det, at vi lavede sådan. Ja, og der var det jo, at der skulle vi jo bruge et x antal for at få det til at spille. Og da vi ramte, jeg tror vi ramte 32, så tænkte jeg, okay, nu er det nok, altså nu har vi nok ramt limit for hvor meget interesse der er for det. Så kom vi op på 64, og så er vi jo nødt til at rykke grænsen igen. Så rykker vi den til 128, og så endte det jo med, at der stod 20-30 hold på venteliste efterfølgende. Men vi stoppede altså ved 128. Okay. Men i år, der, altså hvis, når vi leger med strukturen af det, så er der jo ikke noget, der hedder en grænse længere næsten. Nej, men stadig er man jo nødt til at ramme et eller andet sted for at prøve at få en ordentlig. Ja, præcis. Er det ikke? Fordi de der skæve tal nogle gange kan gøre, at der sidder en klump hold, som ikke får samme mængde kampe, som andre gør. Det skaber lidt en skævrydning nogle gange. Så man prøver altid at ramme de her 32, 63, 128 sider, de her tal her, som gør, at alle nogenlunde står lige i sådan ja, det går op i en højere enhed. Ja, og det må man jo håbe på. Men man kan sige, at på relativt kort tid er I gået fra 0 til 92, så det må jo betegne som værende succes. Og det betyder jo så, til jer alle sammen derude, det er, at der er jo ikke andet end, hvad giver det? Det giver nogle 30 pladser tilbage. Så hvis man gerne vil være med og har en ambition om at deltage i sæsonens firmaserie, så skal man altså se at få fingrene ud og komme i gang med at få tilmeldt sig. Hvor er det, man tilmelder sig hen? Det gør du inde på firmacs.dk. Cool. Den skulle være ret simpel at navigere rundt på. Godt. Jamen, så er det bare at komme i gang, folkens, med at få jer tilmeldt, inden det er tiden lige pludselig løber fra det hele. Dennis, du arbejder jo til daglig som IT-ansvarlig for Dansk Vejshow. Jeg kan huske for nogle år tilbage, der sad du hos, var det Price... PVC, ja. PricewaterhouseCoopers. Revisionsfirmaet, du er i Hellerup, ja. Der sad du også som IT-ansvarlig? Det gør jeg ikke. Der sad jeg som almindelig dødelig IT-supporter. Okay. Det kan jeg sige. Så, men du er IT-ansvarlig her hos Vejshow? Ja, det kan man godt kalde det. Uden at gå for meget dybt med, hvordan Vejshow fungerer, så er der en global IT-afdeling, der bestemmer, og der har jeg jo en chef der bestemmer det. Man sidder med en daglig beslutningstagning i Danmark, kan man sige, inden for nogle rammer, der er delt ud, ikke? Og har så en halvanden mand under mig, lige nu kun en mand, men halvanden normalt, i forhold til at få det til at løbe rundt. Kan du ikke lige kort fortælle mig, hvad er det, Vejshow laver? Vi sælger private alarmer til private hjem og småerhverv. Jeg har sikkert set nogle af de der fjollede reklamer i fjernsynet, hvor det hele spørger op i en eller anden gyserstemning, og så sidst et eller andet flot logo. Så det er det, vi gør, vi sælger private alarmer. Sådan lidt. Man kan sige, lidt højteknologiske. Nu skal du spidse øre, fordi nu sagde Dennis rent faktisk noget, som du skal fange op på. Lad du mærke til det? Snakker vi til mig nu? Ja. Hvad sagde Dennis, jeg lige skulle være opmærksom på? Han sagde noget i retning af, I har sikkert set de her fjollede reklamer. Det vil sige, det firma bruger penge på marketing. Men vi kører også fjollede reklamer. Ja, ja, men nu skal du ud og finde penge til firma-CS'en. Nå. Det var den vej igennem. Det var der, du gerne ville have. Ja. Jamen, vi kommer sgu nok ikke på tv med firma-CS i den nærmeste fremtid. Men der skal i hvert fald sættes fuldt under noget marketing. Godt. Nu prøvede jeg at binde jer lidt sammen her, men det må I prøve at slå sammen. Men der er ingen tvivl om, at så vidt jeg ved, Markus, så kom der jo en masse præmieprodukter fra mange af de virksomheder, der deltog sidste gang, ikke? Ja. Og det håber vi lidt på, at det kommer igen, men det kunne også måske være interessant at sige, at men mange af de her virksomheder, som deltager, kunne man forestille sig, at de måske bakkede op omkring økonomien også, som man lagde 5.000 eller 10.000 eller lignende. For en virksomhed er det jo ikke nogen penge, men når man gik ind og lagde det ind i det fælles projekt, for derved for eksempel at kunne lave live-eventen federe, eller få noget mere livestream undervejs, eller hvad vil jeg, altså bruge pengene på turneringerne. Kunne det være en mulighed for nogle af jer? Dennis, hvad siger du? Har du masser af penge, du vil smide ind til firma-sæsen? Det ville jeg ønske, jeg havde.
Nej, det har jeg ikke, men jeg tror helt klart, at med den interesse, der er, så tror jeg, at Markus med lidt benarbejde nemt kunne finde. Det er nogen, der gerne vil. Altså, det er jo også, som du har sagt, så hvis man kommer ud med et godt produkt i første omgang, jamen, så er der også nogle flere, der står og banker på bagefter og gerne vil være med, kan man sige. Så. Ja, præcis. Det var også, altså, vi ledte jo også præcis efter dem, der kunne smide beløb i den størrelsesorden som sponsorater. Så vi ligesom kunne køre noget enten kontantpræmie eller få finansieret lidt af det, vi havde gang i. Så det ikke stod 100% ud af egen lomme. Men når vi var helt grønne, og det er ikke ment som i ingen kompetencer, tidligere erfaring, men at det var helt i begyndelsen af produktet, så har du bare ikke de tal. Du kan ikke forsvare det. Det eneste, du har, det er idéer om, hvilket omfang folk vil interessere sig for det. Men nu har vi nogle konkrete tal, og det gør det meget, altså det gør det vanvittigt meget lettere at komme ud og få fat i folk. Fordi vi kan fortælle præcis, hvad firmaerne får ud af det. Det er rigtigt, og det er jo digitalt, så alt kan måles og svores og graves i, så videre, så videre, så videre. Ikke? Så der er alle mulige muligheder der. Men nu ved jeg godt, at vi har afsluttet snakken omkring firma CS, men jeg har stadig lige et spørgsmål her. Der bliver spurgt om, hvordan er muligheden for at tilmelde flere hold fra et firma? Ja, den har vi hørt mange gange. Altså der har vi lavet den med, at hvis du er en koncern, så hører du under moderselskabet. Hvis der så er flere undergrene under datterselskaber, som har hver deres eller en gøremål, forskellige forretningsplaner, jamen så kan de også stille sig op som individuelle hold. De har typisk også et CVR-nummer for sig selv, så der vil ikke være noget problem. Men hvis vi taler noget som, lad os sige, Fakta for eksempel, hvis de stiller med to hold, så vil vi være nødt til at sige, at det skulle være afdelinger. Så at sige, så har du en Fakta Middelfart, eller en Fakta Silkeborg, eller hvad det end måtte være. Eller Elgiganten, forskellige steder. Kunne man forestille sig, at i Dennis' tilfælde med Verisure, at det var deres, nu er det ikke så mange IT-afdelinger, men principielt set, at IT-afdelingen stillede med et hold, marketingafdelingen stillede med et andet hold. Ville det være tilladt? Ja, det ville det. Det snakkede vi også om. Jeg mener, vi satte låg på det, fordi at vi havde en idé om, at de potentielt kunne møde hinanden i finalen. Og det vil nok ikke være så interessant for seere. Men jo, det kunne helt sikkert være en idé. Man skal så selvfølgelig bare sørge for, at de på en eller anden måde ikke møder hinanden i finalen. Okay. Hvordan, hvordan med store virksomheder, altså store koncerner? Eller nu kan vi bare tage et tilfælde med, hvor Kasper er med eSports Service, hvor der jo alligevel er en del undervisere. Kan de få lov til at stille op med to hold, altså hvor spillerne er adskilt selvfølgelig, men ikke kan få lov til at krydse fra hold til hold. Men kan de principielt set få lov til at stille op med et hold A og hold B eller lignende? Nej, det vil jeg mene, det kan de ikke. Og er der nogen begrundelse for det, eller er det bare et valg, der er blevet taget? Altså det er egentlig bare et valg, som vi tog. For at undgå, at de fleste bare fylder på med vanvittige spillere i firmaet, og så, altså det ville jo være muligt for et enkelt firma at fylde halvdelen af turneringen, hvis der ikke er lige interesse på den anden side. Det er rigtigt, men kunne man forestille sig, at man så lagde begrænsningen i stedet for et hold, så sagde max. To hold per virksomhed? Altså det kunne man sagtens. Det vil i hvert fald være at lege med ideen, men altså vi gjorde det for at holde det sådan knivskarpt, altså så der ingen gråzone var. Nu ved vi, at der har været vanvittigt mange gråzoner, men i hvert fald forsøgt at holde en klar linje for, hvad der er tilladt og hvad der ikke er. At vi så kan lege lidt videre med ideen og hele konceptet senere, det er jo bare finpudsning. Kasper, vil lige kunne bruge muligheden for at stille op med to hold? Ja, altså vi har masser at vælge imellem, i hvert fald når det er, vi skal stille hold. Så der er mange, der gerne vil være med til at spille. Vil det være federe for jer, fordi så skal man jo ikke lige pludselig sidde
og slås om, hvem der egentlig deltager i turneringen, at der er flere, der kan få lov til at få den her gode oplevelse. Det er jo en ting, jeg forestiller mig, der er lidt kedeligt, men at der er 10-12 mennesker på et arbejdsplads, som måske gerne vil spille CS sammen, men ikke kan få lov, fordi firmaet kun må stille med et hold. Ja, netop. Altså, det havde været lettere også for mig selv, så man ikke skal vælge, hvem altså, vælge sit hold, eller whatever det var. Men så bliver kampen jo så i stedet for, om hvem spiller hvor, kan man sige. Det er også en slags kamp, ikke? I sidste ende. Ja. Hvad med dig, Dennis? At, ud fra hvad jeg kan høre med antallet af folk, der er på kontoret, så er det måske ikke så lige til for jer at stille med to hold. Hvordan vil du have det, at der er andre virksomheder, som rent faktisk kan få lov til at stille med to hold, og rent faktisk have en dobbelt op chance på, at firmanavnet ender med at komme i slutspillet? Jamen, det ville jeg have det fint nok med. Jeg ved ikke, om man skulle sætte en øvre grænse for, hvor mange der så vil være med. Vi vil ikke have en chance for at stille to hold, og hvis vi ville, så ville det en hold ryge ud før første runde hovedet starts, skulle jeg sige. Men jeg synes, det ville være fint nok. Jeg synes, man skal... Jeg ved ikke, om man skulle kunne gøre det, men jeg synes, man skal være meget ops på at sikre, at de folk arbejder i de virksomheder, de stiller op for. Jeg ved godt, det er en fuldstændig absurd stor opgave. Jeg synes, det var lidt ærgerligt sidst, at man havde lidt fornemmelsen. Jeg havde noget insiderviden omkring nogle enkelte hold, hvor det så ikke helt ud til, at de arbejdede der, hvor de synes, de arbejdede. Der er jo også allerede nu, kunne jeg se, nogle af de første hold, der har skrevet sig op, står anført på registret, som at have mellem 1-2 medarbejdere. Og alligevel så har de fundet 5, der kan spille CS. Jeg tænker, det er en problemstilling, som Markus også er opmærksom på, men det er helt klart noget, som jeg hellere så, man brugte nogle kræfter på, end at minimere, hvor mange hold der var med. Fordi det synes jeg er ødelæggende for turneringen i hvert fald. Hvis man sammenligner den der situation, du beskriver, Dennis, med community-turneringer, så er det jo snyd. Altså, det er jo tit, fordi turneringen har nogle regler, der hedder, at man er ansat i det firma, man spiller for. Og det er jo rent nok, som Dennis siger, at hvis man har registreret 2 ansatte i et firma, og man stiller op med 5 mand, så er det et eller andet galt. Det kan godt være, at fejlen egentlig ligger i, at man ikke har opdateret med flere ansatte, så det ved jeg jo også. Når først du har registreret firma, altså du rører ikke det der de næste 100 år med færre og flere ansatte, eller omsætning for den ansats skyld, som man også nogle steder skal indgive. Så det kan meget vel være en forklaring på, at firmaet er vokset, man ikke har angivet det eller opdateret det, men der kan også sagtens sidde nogen derude, som reelt set ikke har 5 ansatte, men man gør det. Laver I stikprøver, eller hvordan har I tænkt jer at prøve at kontrollere nogle af de her ting? Sidste gang vi kørte, der havde vi havde tjekket op på en del af dem. Vi modtog rigtig mange henvendelser fra dem, der var inde i miljøet, som kunne genkende navnene og vidste, at de arbejder altså ikke der eller her. Eller. Så dem tog vi fat i, og så fik dokumentation. Der tog vi en del. Altså når det er ud af 128 hold, så kom vi hurtigt igennem dem, som man mente havde tilmeldt sig uden egentlig at arbejde der. Og vi smed også, altså vi smed en del ud. Det var faktisk næsten, vi smed 10% ud. Hold da. Ja, men der havde vi så ventelisten, så det var fint nok, at vi kunne få fyldt ind med hold, som rent faktisk var legit og havde tilmeldt sig for at spille ordentligt med. Men det vil sige, der bliver ført en eller anden for stikprøvekontrol eller lignende. Ja, sidste gang, da vi nåede til kvartfinalen, der fandt vi også ud af, at det var faktisk lidt sent at gøre det. Men der skrev jeg ud til dem at skulle have dokumentation fra alle for at sørge for fremadrettet. Der var ikke nogen problemer. Kunne man ikke gøre det, undskyld jeg afbryder. Er det ikke en fordel at gøre det ved sign-up'en? Så der er styr. Jo, præcis. Det gjorde jeg også her i den anden omgang. Problemet var, at der kom så mange af gangen, og jeg har ikke lige kørt igennem med at tjekke dem igennem endnu. Men det kommer jeg til. Ja. Det bliver en slavisk opgave, så jeg skal lige samle mod. Ellers så kunne man jo faktisk, altså man kunne jo måske lave nogle stikprøver der i starten, og når man så når til måske kvartfinalerne eller lignende, så blev alle bare tjekket fuldstændig slavisk, ikke? Ja. Det kunne man måske godt gøre, ikke? Sådan,
at du har stikprøverne i starten, og så skal man jo selvfølgelig være forsigtig på, at man ikke ramler ind der, hvis man snyder. Men at når du når til slutspillet et eller andet sted hen, så bliver alle bare tjekket, jeg skulle til at sige hoved og røv, ikke bare i forhold til, til virksomheden, men også, man også tjekker deres Steam-konti og går ind og tjekker, om der har været nogle historier med cheat eller hvad vi har. Ikke? Altså, der, ja. Der kan være, vi har lige, der var nogen her for nylig, som smed nogle, jeg har ikke fået gravet mig ned i det, men jeg fik lige pludselig smidt noget information på mit bord. Jeg mener, nu vil jeg ikke nævne navne, en af de danske spillere på et af de danske tophold, og vi snakker om på top 5 hold, hvor der er en, som, hvor der dukket op, at vedkommende har en backbang inden for de sidste 2 år. Det er ret alvorligt for sådan en fyr. Så det var også en måde at gribe det an på. Ja. Lad os prøve at gå lidt videre her. Dennis, udover Velshow, så har du jo også e-sports iværksætter og har sat gang i et agentur, et e-sports agentur, som hedder Unique E-sport. Prøv lige at fortælle lidt om, hvad det er, I trønder rundt og laver, eller hvad I tænker, at I skal bygge op. Jamen, i og med, at e-sporten er ved at vokse sådan lidt større end bare at være i folks kælder og være i diverse haller rundt omkring, så blev jeg kontaktet af en kommerciel part, som ikke havde dybt med e-sport at gøre, men var interesseret i at se, hvad det var for noget. Og vi havde en række møder omkring det her, og han spurgte så ind til, hvem varetager egentlig de her atleter, hvis vi kan kalde dem det, hvem varetager deres interesser i alt det her, fordi at ligesom med fodbold, så er der rigtig mange unge mennesker, der er involveret i det her. Der er en rigtig mange penge på bordet, også for den sags skyld, og aftaler og eskorter. Og det kunne vi jo godt se, det kunne der godt være et behov for, at der måske var nogen, der gjorde, for det var der jo ikke på nuværende tidspunkt. Og begyndte at arbejde lidt med den idé, og det gik egentlig ret hurtigt hak i hak. Og jeg har jo selv en fortid, hvor jeg har været involveret i den store del af, den øverste del af scenen, og har jo prøvet at sidde 2 uger før et event og blive smidt af holdet. Og så var reglen jo bare, at der står ikke noget i kontrakten, der står jo bare, at når du bliver fritstillet, så er du bare fritstillet. Ha' en god dag. Og nu er vi ude i, at folk ikke længere sidder hjemme og spiller. De sidder måske i USA og spiller, eller i Tyskland og spiller. De bliver tilbudt et eller andet, nu har vi jo W, som I jo havde ind over, tror jeg, e-sports service på et tidspunkt, ja. Som røg til Spanien og spillet. Og jeg har ikke set hans kontrakt, men jeg har set kontrakter hos mange af de andre spillere, der har været på de her ture, og de er sikret mod lige præcis ingenting. De er sikret i det omfang, at organisationsejeren er venlig og har sin etik med sig. Men udover det, så er de faktisk ikke sikret mod en gammel skid. Vi har en masse klienter i dag, og har sendt nogle af de her klienter ud af Danmark. Og de første udkast til kontrakter, vi har fået, jeg kan ikke gå dybt med dem, men det var fuldstændig fantastisk, hvad der stod i de kontrakter. Altså, de kunne jo sende spilleren ud af holdet fra dag 10, og så på dag 12, så var han jo ude og stod et eller andet sted i Europa eller verden på egen hånd, uden nogen som helst kan man sige, kontraktlige forhold, der gjorde, at han skulle sende hjem for deres økonomi, eller noget som helst. Han var bare sat på gaden, kan man sige. Ikke? Og det var noget, vi godt kunne tænke os at hjælpe lidt med. Og det er det, vi ligesom arbejder med i dag, det er at, kan man sige, en ting er, at vi prøver at sikre og forbedre klienternes muligheder, men vi prøver også i samme omgang at gøre aftalen mellem organisation og spiller bedre og mere rentabel for begge parter. Fordi at når spilleren bliver mere værd og bliver mere sikre i deres job, så bliver de også automatisk bedre til det, det som er vigtigt for organisationen, at de repræsenterer på en god måde. Ikke? Så det er sådan lidt den korte historie omkring, hvordan vi er kommet hertil. Altså normalt, hvis jeg hører ordet agentur, så tænker jeg, at det er nogen, som ligesom de er fodboldagenter, som jo er agenter for en spiller eller for et hold, og som er bindeledet mellem den pågældende spiller og den klub, han skal ind i, bare for at tage et eksempel. Ikke? Mm. Nu her for ikke så lang tid siden var der stor fokus på den agent, der har været for Brian Laudrup. Det var en helt anden historie, men det er det, jeg ser, når jeg hører ordet agent eller agentur, så ser jeg det egentlig der. Og min tanke gik også til at starte med hen imod, jamen, er I derude, hvor I skal støbe nogle hold sammen, og så sælge dem til en organisation? Men det, du siger nu, det lugter jo mere hen af,
imod noget, som jeg vil våge at kalde en spillerforening? Ja, ikke helt, fordi vi repræsenterer den enkelte klient, og man kan sige, det gør en spillerforening også, men de gør det ud fra nogle, hvad kan man sige, generelle rammer, der er sat for, hvordan skal spillerne have det, hvis man kan sige det sådan. De har nogle rammeaftaler, siger, jamen hvis organisationen går ud for de her aftaler, så har de brudt de rammer, vi har sat op. Vi har en hvad kan man sige, en personlig interesse, eller en kommerciel interesse for hver enkelt klient, og måden de ligesom bygger deres eget brand på, og hvordan de laver deres aftaler med organisationerne. Eksempelvis havde vi en kalender, der skulle ud af en organisation for nogle måneder siden, som måske ville have taget en vej, som de fleste e-sportspillere gør, hvor det er sådan lidt, I kan rende os, vi skrider, og vi laver noget andet. Ha' det godt. Hvor at vores opgave i det tilfælde er at varetage spillerens interesser ved, ligesom en rådgivning til, hvad fanden, hvordan gør vi det her bedst? Hvordan gør vi det professionelt? Hvordan gør vi det, så den næste organisation, vi kommer til, bedre kan se os i øjnene, og så de sponsorer, der har været med, også bedre kan se os i øjnene. Så det handler egentlig lidt om at prøve at bringe det kommercielt lidt ind over spillerne, men samtidig også rådgive dem i forhold til, hvad siger man, og hvad gør man, og hvordan sikrer man sig et bagland, hvor man kan koncentrere sig om det i virkeligheden drejer sig om at blive bedre som spiller. Hvis jeg sidder som spiller et eller andet sted hen, og jeg føler mig usikker med den aftale, jeg ved at lave med en organisation, kan jeg så komme til jer og sige, at jeg har brug for noget hjælp til at lave den her aftale? Eller hvordan foregår det? Nej, så vil de gå igennem for eksempel det tilbud, du havde med en advokat, og skulle tage i første omgang. Nu kender du mig, jeg vil meget gerne hjælpe alle. Det har jeg desværre ikke tid til, men vi varetager vores klienter, som det er nu, og det er jo nogen, vi har valgt. Det er jo nogen, vi føler, kan blive rigtig, rigtig dygtige. Og det er jo dem, vi eksklusivt arbejder med lige nu. Og vi gør det jo også fordi, at man kan sige, forholdet mellem, du har selv været en organisationsejer engang, blandt andet havde haft som mig som spiller, for det skal være løgn. Forholdet mellem spiller og organisationsejer er bare et ulige forhold af dimensioner, når man tænker første forhandling. Fordi hvis man tager pendanten i fodbold, så kommer du ud til den her klub, og så har du et tal i hovedet, jeg har 25.000 om måneden hver. Og så kommer du ud, og så sidder der de her flotte fyre i jakkesæt, som jo er dem, der skal tilbyde dig et job, hvis man skal sige det sådan. Ikke? Og sådan er det jo også i e-sport og med spillerne. Og så kommer du ud, og så siger du, hold da op, det er som et flot sted, I har her, hvor I træner. Så tænker organisationsejeren allerede, jamen 5.000 minus på det beløb, jeg havde i hovedet. Så går han rundt og bliver imponeret over computerne og setupet, og du får jo også de her keyboards. Så tænker organisationsejeren, så går vi 10.000 i løn, fordi han er jo rigtig, han synes jo, det her det er hammerende spændende. Og så ender det med, at spilleren, som i virkeligheden er 25.000 værd, både i sin egen tankegang, men også på organisationen, men han ender med at få 10.000, fordi at han er blevet forblindet af alle de her flotte ting, der er, og han samtidig sidder i en meget, meget dårlig situation, fordi han er den lille, hvis man skal kalde det i de her forhandlinger. Og der er vores opgave at gå ind og være, som du selv sagde, memlede, og man kan også kalde det bussemanden en gang med dem, og være dem, hvor organisationen sidder og tænker, hold nu op, en kæmpe idiot. Og når forhandlingerne er over, og begge parter synes, at det her det er en fantastisk aftale, jamen så er forholdet mellem spiller og organisationsejer fuldstændig neutralt og uberørt, kan man sige. De er stadig rigtig gode venner, og kan arbejde videre mod det, der virkelig er vigtigt, at de bliver gode sammen, kan man sige. Ikke? Så repræsentant for spillerne. Og, ja. Jeg synes, det er rigtig fedt, fordi det er et område, som virkelig mangler at belyst, især nu her, hvis vi kigger over og udvikling dansk e-sport de sidste år, hvor der virkelig er kommet store organisationer, store penge, nogle få steder. Det er jo ikke, pengene flyder ikke i branchen. Det er jo hos Astralis, eller Refresh, og FCK, og så Lars Seier, Vejle. Der er jo ikke kommet penge ud til andre dele af branchen endnu, men de er på vej, ikke? Og man kan sige, at det her er i hvert fald et område, der mangler at blive belyst nu. Hvis jeg lytter rigtigt, så lyder det som om, at I vælger nogle spillere, I vælger nogle hold, som I skaber i jeres forretning omkring, og så varetager I interesserne. Men det, I jo egentlig gør, det er jo ret essentielt, hvor vi virkelig måske også har brug for en spillerforening, som ikke arbejder kommercielt, men som går ind og varetager nogle af de interesser. Men udfordringen med en fri spillerforening er jo selvfølgelig, hvis de skal have en effekt ud af det her, så kræver det, at spillerne samler sig der. Hvis ikke spillerne samler sig der, hvis ikke de betaler et eller andet medlemsgebyr, så kan få jeres spillerforening aldrig nogensinde få en eller anden effekt. Men hvis de gør det, så har de lige pludselig en medspiller på banen,
som kan sikre sig, ligesom I gør, sikre sig rettighederne for spillerne, sikre sig, at tingene, aftalerne og kontrakterne bliver indgået på de rigtige præmisser, men også at indholdet i kontrakterne, overlyden i kontrakterne osv. holder vand for spillerne også, og ikke kun for organisationen på den anden side af bordet. For du har fuldstændig ret, lige nu er det sådan lidt den vilde vesten, og mange af de her spillere er jo ret unge, de har ikke noget livserfaring, de har ikke noget erfaring med at indgå kontrakter, de har ikke nogen erfaring med at stille krav. De bliver, som Dennis rigtig nok siger, de bliver forblændet af lidt udstyr, af et lokal, og man får 10.000 om måneden eller et eller andet, og så takker man bare ja. Det kan godt være, at det er et skridt i deres udvikling, og det kan også godt være, at man kan sige, at det er den hårde måde at det på, og de første gange, de laver aftaler, så laver de nogle lorteaftaler, og tredje gang, så er de der lægsen, og så begynder de at blive bedre. Så det kan godt være, at det skal være sådan, men jeg synes stadig, det er fedt, at I træder ind i et område, som overhovedet ikke er dyrket på nogen måde. Hvordan, Dennis, hvad er jeres forretning af det her? Fordi nu er det jo et kommercielt foretagende, og alle kommercielle foretagende bliver født for at tjene penge. Det er jo helt normalt, men hvad er jeres forretnings... hvordan er jeres forretningsstykke sammen i det her? Jamen altså helt konkret så også, som du siger, vi sidder jo... jeg kan jo ikke sidde og tegne en eller anden flot glorie heroppe og sige, at jeg gør det bare for at hjælpe en masse unge mennesker. Det gør jeg også, fordi sådan er jeg som person. Men helt konkret så gør vi jo det, at vi skaber jo noget værdi for dem i deres aftaler, og ud af den værdi, så tager vi x antal procent eller et honorar. Det afhænger sådan set fra den enkelte aftale. Ja, det er jo egentlig konkret det, vi gør, kan man sige. Så det er det, der skaber værdi for os som virksomhed, helt klart. Godt. Er det no cure, no pay løsning? Ja, fuldstændig. Man kan sige, de klienter, vi får ind, er jo oftest i en situation, hvor de har en kontrakt i dag. Og den løber 6, 12, 18 måneder, hvad det nu lyder på. Og i det tilfælde, jamen, så er vi jo der 110% for klienten allerede der. Og når vi så skaber en ny, en ny aftale, eller er med til at facilitere sådan en, jamen, så er det, at vi måske også får noget af det. Så man kan godt sige, at som siger, no good, no pay. Hvis ikke vi skaber værdi for spilleren, jamen, så får vi heller ikke en dyt ud af det. Da vi startede op, havde vi jo 10 klienter, og de 10 klienter var alle sammen på kontrakt. Og derfor så havde vi jo 3-4 måneder med advokater, med revisorer og med marketingseksperter, for ligesom at bygge på deres brand og gøre deres situation bedre. Og det bragte jo en flot værdi af 0 kroner altså i de mange måneder. Så det handler egentlig, om, at vi skal skabe noget værdi for dem, for at det giver også værdi også. Ikke? Det er jo sådan nogle basale ting som, at hvad skal hvis man er syg? Nu har du set nogle e-sportkontrakter, det er jeg sikker på, Sui. Jeg har ikke set en eneste, hvor der står nævnt, hvad der sker, hvis man er syg 14 dage. Nej, de er fuldstændig gennemhullet, dem jeg har set. Hvis ikke man kan spille i 14 dage, eller hvis der er sygdom i familien, som er nødt til at rejse hjem, eller hvis man bliver smidt af holdet 6 måneder før, hvad sker der så? Må man spille for andre hold? Skal man stadig have løn? Må man rejse hjem? Må man, altså, alle de der ting er aldrig defineret i de her kontrakter. Det gør jo, at når der så sker noget, så er der problemer. Og det er jo det, der er det, hvad kan man sige, det sjove ved vores arbejde, hvis alting går rigtig godt, så kan vi bare sidde og kigge ind i væggen. Men når det så ikke går godt, så er det der, vores arbejde rigtig, rigtig begynder. Fordi så er det hammerne vigtigt, at aftalen er fuldstændig på plads. Og det er jo det arbejde, som vi så har lavet forud for aftalen, kan man sige. Som forhåbentlig har gjort, at der bare ikke er noget at snakke om. Det står allerede i paragraf 17,1, at når mor og far er syge, jamen så får man selvfølgelig lov til at tage med en uge lige til hånd om dem. Dennis, et sidste spørgsmål til jeres arbejde omkring agenturer. Nu sagde du i starten, det er, hvis man er spiller, og man har brug for noget hjælp, så kan man ikke henvende sig til jer. Hvordan finder I de klienter, I tjener penge på? Går I ud og kigger på markedet og tænker, her er der noget potentiale, her er et hold eller en spiller, som rent faktisk har et potentiale for at blive til noget. Går I så til ud og tage fat i dem? Eller hvordan finder I dem, og hvad er jeres kriterier for de spillere, de hold, I arbejder med? Vi har et scouting-netværk, og vi har for eksempel lige ansat Niels Torp Risk, ham Carsten, som du også selv bruger til dit eget event, som har en kæmpe indsigt i den her verden. Jeg har også noget indsigt, men jeg må jo ærlig indrømme, at i og med, at jeg ikke spiller på højplan, så kan man sige, så forsvinder mit netværk og mit kendskab til de nye talenter langsomt. Derfor har vi erhvervet Niels, som er med til at scoute dem her, og så holder vi i virkeligheden øje med dem i et rum tid. Og det er jo ting, som deres alder naturligvis, vi finder en på 28, der er rigtig dygtig, så når han ikke er blevet den nye device. Men hvis vi finder en 18-årig, der forstår og spille spillet, og forstår den rolle, han har på holdet, det er jo der, hvor jeg behjælper, jeg forstår jo spillet.
og hvis han også i øvrigt også, kan man sige, begærter sig ordentligt. Vi kan jo ikke skabe værdi for en spiller, som bruger mere tid på serveren med at skrive til de andre, de er nogle idioter og røvhuller, hvis det er tilfældet. Der står nogle kommercielle interesser, og en anden ende kan man sige, nogle sponsorer, som jo skal kunne lægge navn til det her. Og derfor så er det sådan nogle ting som opførsel, men selvfølgelig også det, man siger, rent evner på serveren, hvor gode er de i virkeligheden, ikke? Og hvor gode er de til at forstå den rolle, de er. Og hvor vigtig er deres rolle i virkeligheden. En 18-årig in-game leader, der har styr på sine sager, er en del vigtigere end en 18-årig, der skyder alt, hvad der kommer nærmere af, hvis man skal sige det sådan. Ikke? Så vi arbejder med, ligesom i fodbold, med et scouting-netværk, fuldstændig simpelt. Vi har ikke så lang tid tilbage her. Kasper, eSports Service arbejder også med, måske ikke helt på samme måde som Adam Tudor, men talent-scouting og talentudvikling er også en del af det, der sker hos jer. Prøv lige at kaste lidt lys på det. Altså, det er ikke noget, som jeg personligt står for. Altså, jeg scouter spillere ude på de skoler, jeg er, så henvender jeg mig til den person, der står for at scoute talenter og sådan noget. Så, men ja, vi scouter talenter på samme måde og hjælper dem fremad. Okay. Med at sende dem de rigtige steder hen, hvor at de kan få kompetent undervisning, og hvor det var. Altså. Godt. Og meget, meget kort så, det synes jeg jo, det bliver jeg jo glad for at høre, fordi det er jo en fed ting, hvis man skal være ego at sige for os, fordi at det er jo det, der sikrer, at dem, som har nogle evner, og som har nogle talenter, de rent faktisk kommer den rigtige vej i systemet, hvis man skal sige det på den måde. Ikke? Og lidt ligesom du også kender fra fodbold, det er hammerende vigtigt, at de gode nede i græsrødderne, de rent faktisk bliver lidt den rigtige vej, og lander i de rigtige, hvad kan man sige, rigtige segmenter bagefter. Ikke? Jo, altså der er sådan en der skal jo, ligesom der i fodbold, har vi jo ikke et lignende system i e-sporten endnu, eller i håndbold, eller i alle mulige andre sport. Men der skal skabes en eller anden form for kæde, hvor man fanger dem fra skolerne, fra foreningerne, fra græsrødderne, og så på den en eller anden måde kan føre dem igennem, både i forhold til at udvikle dem rent spillermæssigt, men også i forhold til, som Dennis gør her, varetager deres juridiske interesser, varetager deres forhandlingsinteresser osv., og også undervejs, der kommer en masse andre ting, altså, så er der alt det her med sundhed, motion og velvære, og hvad der er vigtigere, det er, at mange af de her unge har sådan en alder, hvor det er så ret afgørende i forhold til uddannelse. Det skal man altså også huske at tage med det her. Nogle af de store fodboldklubber, de gør jo dag, de siger, jamen vi har ikke kun, når de går ud og fanger de her nye unge fodboldtalenter, så tænker de jo ikke bare, at her er der en dygtig fodboldspiller, men de tænker det hele menneske, det gør de store fodboldhold i hvert fald, ikke? Så man tænker, at man gerne vil både vil udvikle deres fodboldevner og talenter, men man skal altså også tage højde for, at de skal altså sikre sig at have en eller anden form for uddannelse at falde tilbage på, hvis det går helt bananas. Ikke? Og det gør det, fordi der er eddermame mange, der prøver, og det er kun et fåtal, der kommer igennem nåleøjet. Så uddannelsen er pissehamrende vigtig, og det samme gælder for e-sportsbranchen i det her tilfælde. Så der skal en eller anden struktur, en eller anden ting gennem ind, og så er det rigtig fedt. Og måske kan man på sigt få en eller anden dialog mellem e-sportservice og agenturet, og kan hjælpe hinanden under en eller anden form. Det må tiden vise. Her til sidst, Kasper, kan du ikke lige prøve at kaste et lys på, hvordan bliver man egentlig e-sports underviser? Jamen, jo. Hvad kan jeg sige? Du skal sige noget. Ja, altså, jamen, du skal have en erfaring inden for dit område i e-sport. Så for eksempel mig, jeg har spillet CSGO, jeg har været oppe og snuse der, hvor at det var fedt at spille, og så kan jeg gå videre med det. Så du skal have din erfaring i spillet. Så det er på den måde, at du går videre med det, og bliver e-sportsunderviser. Du opgav jo en, jeg skulle til at sige, en spirende CS-karriere, ja, på et tidspunkt. Hvad skete der? Jamen, jeg følte, at jeg hellere ville bruge min tid på at hjælpe den danske e-sport videre, og så bare gro scenen og hjælpe andre talenter og sådan noget. Så du valgte en bevidst karriereskift, hvor du tænkte, nu skal jeg ikke være spiller, nu vil jeg hellere være underviser, eller på anden måde være med til at bygge dansk e-sport? Ja, det kan man godt sige, selvom, ja, det gjorde jeg nok. Jeg spilte stadigvæk, og den dag, jeg spiller stadigvæk. Så længe jeg kan følge med, hvor det stadigvæk er sjovt, så spiller jeg. Altså, men det er ikke på samme måde længere.
Jeg har ikke tid. Kan du træne dig op til at skulle være stand-in for Astralis? Jamen altså, hvis jeg, det ved jeg ikke, det kan jeg ikke svare på, altså. Det var også lidt frækt svar. Men hvis jeg får den mulighed, som sagt, så, altså, så spiller jeg stadigvæk. Cool. Tiden er løbet fra os for nu, for denne gang. Tak til jer alle tre. Det har været hyggeligt, og det har været spændende. Jeg synes da, at vi har fået åbnet op for nogle områder, som jeg håber lidt, at både I og vi og alle andre tager op og prøver at arbejde lidt videre med. Og næste gang, det er på søndag igen. Det første emne, som vi arbejder på allerede nu, det bliver at snakke lidt mere omkring en del af e-sportsligaen omkring foreningerne, og hvad der ellers er tilbud til foreningerne til gang. Så kommer der formentlig andre ind og på. Så for nu, tak for i dag, og vi ses næste søndag. We'll be right back.